Jeg så hunde med. Du synger da flot. Det skal lige se op ulen der. Det skal vi nok kigge på, hvad det er for nu. Hold da op. 10. marts 2014. Det er helt utroligt. 15 grader. Fuglen er en fløjt af hele vejen. Ja, så glemmer man jo alt om, der har været to orkaner her i vinter. Og det er sådan, kommer myldrene frem det hele. Nå, det var en ny variant af den sang. Den kan altså åbenbart flere. Fantastisk for os. Helt roligt. Jeg bliver lige håndglad på sådan en dag. Nu var der ikke lang tid før, at det naturlige positivt lige springer ud. 2 dage. Er de klar? Er de klar, ja. Nå, jeg er i gang med at plante nogle blomster ud. Arbejde laver jo ikke sig selv, ja.